Mænd med kompressionssokker, de får simpelthen ikke nok sex. Nej. Og det, der er en total sammenlignelighed i, at dem, der ligesom er allerslankest og sidder med den der dunk nede på en cykel, altså det er typisk dem, der kører carboncykler, ja. De har fået alt for lidt. Fordi den cykel, den koster 40.000, og ekstra udstyret koster 20. Vi skal have det der dopaminfix, og det kan vi få ved at belønne os selv med kager, med alkohol, med røg, med sex, med løb, med cykling. Og dem, der ikke får røg og sex... De får cykling. Det er det.